Er du en af dem, som har tendens til at ramme jorden før bolden? Måske tænker du, at det er en god idé at flytte bolden tilbage i stansen, til hvor du rammer jorden. Eller det kan være, det er, fordi du egentlig bare står låst med din underkrop, så lader sig din overkrop, en arm og køllen, det overhaler din underkrop, og som konsekvens, så slår du også jorden. Ja, goddag alle sammen. Jeg hedder Coach Adam, og jeg er golftræner ude i Sindel og Lykken Golf Club. Og i dag så har jeg to fantastiske tips til at hjælpe dig få bedre kontakt med din golfslag, så lad os at du får mere glæde på golfbanen. Den første tip er, at vi sætter bolden lidt mere frem i stansen, måske en køllehoved inden for din venstre hæl for os, der er højrehåndspillere. Det vil gøre, at vi får lov at svinge kroppen lidt mere igennem og afslutte med vægten lidt mere frem på vores forne fødder, på vores venstre fødder for os, der er højrehånd. Sådan her. Og den næste tip, det er, at vi drejer vores venstre fødder ud af, måske 45 grader for os, der er højhåndspillere, således at vi har mulighed for at kunne rotere vores hofte godt igennem i træføjeblik, således at vi har bedre chance at koordinere et bedre træf i vores golfslag. Sådan der. Woo! What a beauty. Så slå subscribe på min YouTube-kanal og notifications. Og ikke mindst, kom ud og besøg mig i Sindel og Lykken Golf Club, og tak fordi du følger med.